blå røgstrømme. Så. Det er den ikke måde, de hænger. Det er 10 ampere sikringer, du har i, ikke? Jo. Jeg har tænkt på at knalde porcelænen ned deroppe, og så sætte 16 i, du. Det var også det, jeg skulle til. Ja, det gør jeg, hvad gør jeg nu. Ej, må jeg selv lave strøm nu. Du skal ikke vise, hvordan man laver strøm på Lolland. Jeg skulle på det. Så lige at slukke, du. Hold nu op. Jeg ved da, hvad jeg laver, mand. Det er jeg sgu ikke sikker på. Sådan. Fik den der 16 i hvert fald.